Lidt omkring økonomien. Vi har arbejdet med flere modeller. Man kan sige, at hvis man har en medarbejder, der skriver 4 timer om dagen, så har vi ikke forlangt, at vedkommende skal arbejde 6 gange så hurtigt, men blot en forøgelse på 25%. Af den time, der går den halve time til projektet, og den anden halve time til fagområdet. Og hvis man regner lidt på det, så betyder det, at man skal aflevere ca. 30.000. Det var det, vi gjorde i pilotprojektet. Efterfølgende har vi arbejdet med nogle andre modeller. Hvis man skrev lidt, så skulle man aflevere 15.000 til projektet, og hvis man skrev meget, så skulle man aflevere 30. Men der skete det, at de alle sammen sagde, når vi var ude at sælge, at vi skriver lidt, så de ville kun af med 15.000. Nu har vi besluttet, at hver medarbejder, der får talegenkendelse, skal betale 20.000 for at have talegenkendelse hvert år. Det er jo langt mere end det, licenserne koster. Men vi er jo i en situation, hvor vi skal spare penge, så en del af de 20.000, eller en stor del af det, går til nogle effektiviseringspuljer.